Så tror jeg, hvis den opdager. Eller op, den er opdager. Jeg tror, den optager. Det her er ikke et, et strikke, hækle afsnit. Det her, det er nok bare et svisken på disken afsnit eller et eller andet. Og hej, jeg er Marianne, hvis ikke du er klar over det. Og jeg har ikke noget makeup på, fordi jeg i fredags var jeg nede hos Trine i TT Beauty. Silkær, tror jeg det hedder, i Solrød. Og få optegnet min eyeliner. Det skal den sådan cirka 4 uger efter, man fik det lavet første gang. Men der fik hendes søn corona, så den blev lige aflyst. Så derfor så fik jeg gjort det i fredags. Og så må jeg ikke have makeup på en uge. Så det lader jeg selvfølgelig være med, fordi jeg er ret så interesseret i, at det hele er ordentligt. Ja, så derfor så er jeg bare, ser jeg jo kedelig og trist ud, som jeg gør, når jeg ikke har makeup på. Men sådan er det. Når man er vant til at makeup på altid, så synes man ikke, det er skide fedt at rende rundt uden. Eller det er selvfølgelig meget rart, fordi så kan man klø sig i øjnene, hvis ikke det er, fordi man havde vaseline over øjnene, og man blev fedtet i hele hovedet. Men sådan er det. Jeg er glad for, at jeg har lavet den eyeliner, som der jo faktisk også er en form for vippe for tykning. Fordi at jeg er, ligesom jeg ikke har nogen bryn, så har jeg også, er jeg også ved at miste mine vipper. Og det gør jo så, at jeg ville synes, at det var lidt trist at bare rende rundt og ikke have noget farve på øjnene. Når man vælger ikke at have makeup på. Og det sker jo nogle gange om søndagen eller om morgenen. Så vil jeg jo bare godt, at man ser lidt friskere ud, end hvad naturen synes, jeg skal. Og grunden til, at det her egentlig ikke er sådan et strikkeafsnit, det er bare fordi, eller hækleafsnit, jeg synes ikke rigtigt, at jeg kan inspirere med noget. Jeg er inde i en periode, hvor jeg synes, at jeg ikke kan finde ud af en skid af lort og lavkage det hele, og min hjerne, den kører grød hele tiden, så hvis ikke du ved det, så gik jeg ned med stress i 18, og jo, jeg er stadigvæk stresset i 2022. Det er åbenbart en kronisk tilstand, som jeg skal vende mig til at være i, og det er jeg ikke særlig god til. Så jeg har det med at presse mig selv lidt mere, end hvad jeg burde. Og det gør så, at jeg kører total grød op i mit hoved, og med en grød, det er simpelthen bare, altså kan jeg ikke tænke en sammenhæng tanke ret længe gangen. Men i dag, der skal jeg have lavet nogle tags. Og jeg tænker, så kunne jeg lige så godt lige, bare lige kigge ind og sige hej. Fordi det er jo også lidt lang tid siden, jeg har lagt lidt op af mine sæber. Og jeg har lagt lidt op af hønsene, og jeg har lagt nogle små videoer op fra, da vores ovn valgte at brænde af. Eller rettere sagt, det var varmelæmmet. Den havde i rigtig lang tid kun varmet i den ene side af ovnen, sådan helt. Og så til sidst, så blev det sådan, at jeg virkelig skulle have den op på 250, bare for at jeg kunne lune en bolle eller et franskbrød, og det holder jo ikke. Og så til sidst, så sprang den. HFI-relæet. Og så stod jeg deroppe i at snit salat, så blev der bare bælragende mørkt i hele huset. Det var sådan lidt. Men så fandt vi ud af, at så blev vi nødt til at bestille lidt komfur. Men det kunne først komme en uge efter. Og så var det jo så, at vi begyndte at finde ud af, at Henrietta havde fået min kone en airfryer julegave. Og så måtte vi jo prøve at bruge den. Og der fik jeg jo så bagt muffins og boller og masser andre ting i. Der var også nogle ting, hvor jeg ikke viste, men sådan er det. Man kan jo ikke vise det hele. Kunne man måske godt, men med det overskud, som jeg har, så kan man ikke. Så det er de videoer, jeg har lagt op. Der har ikke rigtig været det vilde. Men i dag er jeg for eksempel lige blevet færdig med sådan en hæklet lille bamseting. Og det undrer mig hver gang, at det tager mig faktisk 2,5 dage at lave sådan en. Jeg kan da også godt vise, at jeg har lavet babystrømper, men det har jeg også vist på Instagram, så hvis du følger mig på Instagram, så har du set dem. Og det er sådan nogle tags, eller dem her, jeg skal have lavet i dag også. Jeg synes bare, det er lidt sødere, og så er det ligesom er på strømperne. Jeg har også fået sat en på den kyse, jeg lavede. Jeg har også fået strikket en del strømper. Hvis jeg kan finde billederne på min telefon, så kan jeg lige lægge
nogle billeder ind her af de strømper, jeg har lavet. Og ellers så går det nok også, de helt almindelige strømper, der er ikke noget fillehud i dem. Det er bare dejlige uldsokker. Og så er jeg blevet færdig med min strikket trøje, bluse, en ankersbluse. I opskriften har den korte ærmer, men jeg ved ikke, man kan, det er svært at se det i det her lys, men der er faktisk de der rib, som der skal være i ankers, og jeg har så lige hæklet en kant herop, fordi jeg, selvom jeg ikke kan lide, den er løs eller stram i halsen, så må den også godt have en lille smule fasthed, så jeg lavede en hæklet kant, men den mangler at blive skyllet op. Hvis jeg kan finde bedlerne af den, hvor den hænger pænt, så man kan se den ordentligt, så kan jeg også smide det ind, og ellers så er det bare sådan der. Men ja, jeg har også hæklet et babytæppe og nogle vaskeklude. Dem har jeg ikke lige fået ind. Og dem har jeg hæklet i det her garn. Jeg ved ikke, om man kan se det. Det er noget egyptisk økologisk bomuld. Jeg har købt for rigtig mange år siden i Hobby, tror jeg det var. Og der vil jeg lave, selvom jeg plejer at gemme mine banderoler, så ville jeg lave en label, hvor det var, at man kunne se, hvad det var. Så der skal jeg have fundet en sådan en dulut og have kørt ud. Sådan så man kan piste det på, så det ikke bare er sådan en banderole. Jeg kører med, hvad hedder det, de her forskellige dies her, dem køber jeg forskellige steder på nettet. Jeg har købt en del i Gavlhuset, og jeg tror også, det hedder hobbyboden.dk, der har jeg også købt nogle. Så jeg ved ikke, om den her den er stor nok. Så må vi op og have den største. Hold op. De sidder godt fast. Sådan en stor en her. Og jeg har også en elektrisk Big Shot. Jeg har også en ikke elektrisk Big Shot. Men det er rart for mig, at jeg ikke skal bruge kræfter på at køre rundt, at jeg bare kan trykke på knappen, og så kommer den. Jeg bruger også noget masking tape til at lige sætte den på, for ellers så synes jeg godt, at den nogle gange kan finde på at rykke sig. Og så jeg vil godt have, at man udnytter papiret så meget som muligt, så skal til at købe mig nogle nye plader. De er lidt både. Men så længe de er der, så kan de lige så godt bare få lov til at køre. Og man kan også sige, at den er lidt kedelig, når den bare er sådan. Men så er der heldigvis nogle ting, man kan putte på. Og der er lysrødt. Der er lysrødt her. Jeg vil nok sige, det er noget af det bedste, jeg har købt til mig selv, det er denne her elektroniske Big Shot, fordi det er altså bare så meget nemmere for armene, at man ikke skal sidde og kæmpe med det shit. Den her runde, den skulle passe til alle størrelserne. Jeg skal bare finde den her. Det var den, jeg flyttede på her.
Sådan. Så ser det jo lidt pænere ud. Og så skal jeg bare se, om ikke jeg har en saks. Af uvisse årsager, så i det her hus, der får jeg altid lagt saksen alle andre steder, end der, hvor jeg skal bruge den. Og nu skal jeg også huske, at jeg lægger en banderole ind i banderolekassen. Så jeg kan huske, at jeg har brugt den. Og jeg tror, at jeg kan... Jeg ved sgu ikke, om andre podcaster, YouTubere, om de også har det sådan nogle gange, at de bare synes, at de ikke har noget at bidrage med. Så man ikke gider at lave videoer. I hvert fald ikke, hvor man kan se mig og jeg er mig og sådan noget. Men sådan har jeg i hvert fald lige haft det en lang periode, og har det stadigvæk. Jeg sgu ikke rigtig synes, jeg har noget, jeg kan byde ind med. Det var sådan der. Og så skal vi lige se her. Vi kan jo lige så godt lige sætte vaskeanvisningen på os. Dululut. Hvis vi kan. Klister. Men det er jo nok også fordi, at jeg kan ikke være med på de der nye, alle mulige strikkede mønstre og ting og sager. Og jeg gider heller ikke, fordi, men altså, jeg tror ikke engang selv, at jeg kunne, at jeg gad, fordi hvad skal jeg med alle de trøjer? Så kom den der på os. Kan vi jo faktisk bare sætte den her sammen med noget tape, og så kan den du som en banderole. Har jeg ikke tape herinde, så har fruer. Så når jeg sidder og tæller banderolekassen op, og jeg tænker, what the fuck, så skal jeg huske på, at det var fordi, at jeg lavede en tekst til Bellas baby. Og Bella, det er, jeg hedder Isabella, det er min eksmands datter, som der går og skal føde her lige om nu. Så der har jeg hæklet et babytæppe, en vaskeklude og hæklet den der bamse. Og så får hun nok også nogle strikkede babysokker, fordi det passer jo fint med uldstrømper nu her, hvor det er, at det er februar måned. Så kan man stadigvæk nok godt bruge nogle varme futter, hvis man er baby, tænker jeg. Så. Kan der bare komme sådan en lille på her også. Og så tænker jeg, at på bagsiden, der må der godt være noget, der er lidt babyet. Jeg havde købt sådan en... Hvad hedder det? Det hedder en advent julekalender. Nej, hedder det det? En advent... Sådan en pakke, hvor det er, at jeg fik 4 gaver. En til hver advent. Hedder det bare en adventskalender? Jeg er simpelthen ikke. Jeg er simpelthen ikke god til ord. Det er så belastende. Men der var der noget, jeg kunne bruge, og noget, jeg ikke kunne bruge. Og da Bellas baby er den eneste baby, vi har, så kan jeg lige så godt lige bruge noget af det på den. Nikolaj har ikke nogen kæreste, og Louise er under uddannelse, så jeg regner ikke lige med, at hun kaster sig ud i at skulle have babyer. Jeg tror heller ikke lige, jeg har ikke forestillet mig at være mormor. Det er lidt skræmmende tanke. Jeg skulle være mormor. Så jeg er jo mormor til Floki, Louises lille hund. Det er noget andet.
Det vil jeg gerne være. Jeg vil selvfølgelig også godt være mormor til hendes børn. Det er slet ikke sådan. Det er bare... Så er man jo gammel. Men det bliver jeg selvfølgelig også. Jeg bliver 50 her i år. Det er også en lidt skræmmende tanke. Synes jeg. Men alternativet, det skulle alligevel også lidt for kedeligt, ikke? Hvis ikke, at man blev 50. Så der er lidt tid endnu. Jeg håber, det lykkes. Jeg har været ude i dag og pille lyskæder ned og har skiftet batterier i de lyskæder, som der fortsat skal være herude. Og det var godt nok koldt. Altså det er ikke frostvejr eller noget, men det er bare koldt. Så næsen den løber. Det kunne være, at jeg skulle lave en til af de runde. Kan det være der? Det er rigtig rart at have fået et skrivebord, hvor man bare kan rode og hygge sig. Det var altid så irriterende, da det var inde på spisebordet. Så var man altid lige kommet godt i gang, og så skulle man spise. Altså, nu rydder jeg jo også op, når jeg er færdig. Det er jo ikke det. Det er bare... Det er rart, at man ikke behøves, hvis ikke man gider. Sådan. Jeg har mit stempel. Nu kan vi også sætte os et bord. Jeg kan ikke huske, om den vender den vej eller den vej. Det er den vej. Så blev den sådan på den side. Sådan på den anden side. Og så kom der også en lysrød på der. Og så synes jeg bare, at man skal have den der lille bamse take-off, så man ligesom ved, at det er noget baby halløj. Så den er klar til at komme på. Jeg regner med, at jeg pakker babytæppet og karkluden sammen. Nej, karkluden, det er vaskekluden sammen. Og så behøver jeg jo ikke at lave flere tags. Kan vi se, hvad vi har. Altså selvom mit bord er stort, så er det bare ikke stort nok, vel? Så ruder jeg lidt. Skal vi finde ud af, bamsen er den rigtige vej. Det er jo bare lige, den bliver jo smidt ud igen. Det er jo ikke noget, man gemmer. Men jeg synes bare, der skal sidde noget på det, når man giver en ting væk. Jeg har også fundet noget andet papir fra. Den her. Og den her. Der står love på. Og love my girl. Så der havde jeg tænkt, at skulle jeg lige have lavet i denne her, skulle jeg have lavet en til den lille dukke, eller bamse. Jeg har også fundet nogle andre farver frem. Sådan lidt.
Jeg er ikke så meget til brun og den slags, men det kan da være, der er andre, der er. Men det her er også meget sød. Den der tænker, den kunne være sød, hvis det var, man satte et billede ind. Men nu har jeg jo ikke nogen billeder af Lebebs, eftersom Lebebs ikke er født endnu. Sådan der. Men ja, nu skal jeg ikke tage mere af din tid. Det var bare lige for at sige hej. Og ja. Jeg har ikke noget på hjertet. Men nu har jeg i hvert fald lige sagt hej. Vist jer i live. Så hygge jer. Ah, hej.